HTC Desire HD kommer til at ligge i skarp konkurrence med topmodellerne Samsung Galaxy S og iPhone 4. Størrelsesmæssigt må man sige, at Desire HD løber med sejren. Skærmen er 4,3 tommer stor mod 4 tommer i Galaxy S og 3,5 tommer i iPhone 4. Især iPhone 4 blegner, når man sammenligner skærmstørrelsen. iPhone 4 har dog en bedre skærmopløsning på 640x960 pixel mod 480x800 pixel i Desire HD, samme som i Galaxy S. Når det gælder mål, er der ikke de store forskelle på de tre modeller, men iPhone 4 er dog mindst både i længden, bredden og tykkelsen, mens forskellene mellem Desire HD og Galaxy S er meget små. Vægtmæssigt er Desire HD dog i en vægtklasse for sig. 164 gram vejer den mod iPhone 4's 137 gram og Galaxy S på 119 gram. Den forskel mærker man tydeligt, når man holder dem i hånden. Når vi så taler materialer, så er Galaxy S den mest plastikagtige af de tre modeller. iPhone 4 er lavet i glas på bagsiden og har metalramme hele vejen rundt, mens Desire HD er støbt ud i et stykke aluminium, præcis ligesom HTC Legend. Det er nok smag og behag, hvad man foretrækker, iPhone 4's løsning eller Desire HD's løsning, der er i hvert fald tale om to ualmindeligt lækre mobiler. Kameramæssigt er Desire HD på papiret den bedste af de tre modeller. 8 megapixel med autofokus og dobbelte fotolamper, mens iPhone 4 har 5 megapixel med autofokus og fotolampe, ligesom Galaxy S, der dog mangler fotolampe. Alle tre modeller kan optage video i HD-kvalitet, og så har de også indgang til 3,5 mm jackstick. Vi kunne desværre ikke få lov at lave en sammenligning af softwaren i de tre modeller, da Desire HD mangler at få finpudset nogle få ting. Men i morgen så kan du se en detaljeret gennemgang af netop Desire HD her på MobilTV. Og vi er også snart klar med en gennemgang af HTC Desire Z.